Det var egentlig at være tømrer til at starte med, og så måske gå hen og blive arkitekt også. Min fremtidsdrøm er jo egentlig at kunne arbejde på et plejehjem. Mine fremtidsplaner er, at efter det her vil jeg gerne arbejde i en klinik. Det er nok at komme til at være i et firma, hvor man føler, ligesom, at de har behov for en. Altså, du vil se både indhold i husene, men du vil også være i stand til at bygge dit eget hus. Og lave mad, der er tilpasset til de ældre mennesker. Nok lidt mere sådan større firma, som har fokus på IT. Og så når jeg har arbejdet i en klinik et par år, vil jeg gerne ud og starte min egen klinik.